Godt. Sådan der. Godt, i dag skal vi bare spille med vores Hunter og sådan noget, og så skal vi have testet den her ud. Jeg har ikke prøvet det endnu, men jeg har lige unlocket den. Se her. Jeg har spillet sådan et par timer i dag, så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at være. Men selvfølgelig skal vi også opgradere det. Ellers er det ikke så godt. Så jeg tænker bare, at vi starter ud og prøver. Ja, det tager lidt tid, så er det ud til. Okay, en snebane, det er ikke lige... Ja, det var ikke... Jeg har ikke lidt visse skins på til det. Jeg tager den der. Jeg lægger det lige en lille bitte smule, når jeg... Crew position! Button up! Ammo ready! Gunner ready! Gunner ready! Jeg tager den her. Så må vi prøve. Load on the basics!
Hvis han ikke har skubbet til mig, så har jeg ramt rigtig godt faktisk. Jeg gør lige hurtigt noget her. Skru det lidt ned på den der. Jeg går tilbage. Men det går også rigtig ret godt. I kan se, at vi har overtaget 61. Det er virkelig ikke. We've been hit! Attack the B-point. Aircraft! Fire one drop! 3900! Og hvad tjente vi på nogen her? Okay, alligevel ikke dårligt til vi tabt. 2.000 penge, eller hvad skal man sige. Og så 236 af de der lamper. Hvad vi kan kalde dem. Det er sådan noget... det bruger man brød til at opgradere vores ting. Vi kan se de her lamper og ting der. Og til at komme videre i dem her. Så ja. Alligevel ikke dårligt. Ikke dårligt. Men vi skal også tænke på, at jeg gange 10 er det der på. Så det er også... ja. Så uden det vil det faktisk være en meget dårlig kamp. Ja. Ja. Det er lidt træls at vide. Men vi spiller der bare videre, altså. Man skal jo tabe på den tidspunkt. Jeg har også lige vundet 2 eller 3 runder næsten i streg. Og har jeg tabt dem, så har jeg stadig fået en hel masse, fordi jeg bare har taget kills. Eller lavet kills. Så derfor, men altså, man skal jo tabe. Og jeg ved ikke, om jeg må vise den, fordi den er fake, ikke? Men
Man ved aldrig, hvad YouTube tror. Into your vehicle. Jeg tror, det var Ready up. Forward ready. Det er Gunner ikke godt ready. Loader. training. Cruise armor piercing. Så tænker jeg lidt på. Måske noget. Så det gør jeg lidt. Men jeg ved det heller, jeg sidder og spiller sådan noget. Så jeg vil ikke sige det var lige. Jeg ved, hvad jeg spiller. Hvad spil det er. Jeg kan ikke forstå, at de folk, der siger, at der er svært ved at forske på spil. Ved det. Det kan jeg ikke se noget svært. Jeg kan spille. Jeg synes, det er vildt. Jeg har lyst til at se. Ui. Det er sgu godt. Jeg har prøvet det. Skud det. Det er der ikke. Det er der også træls. Så tror jeg faktisk næsten, vi skal til den her. Fordi at lige nu skal jeg faktisk opfordre den en del, så det er nok muligt at tage den for at kildspil, og så få bølger. Og så få bølger. Indtil videre er det ikke en resultat, selv om det er så den der en-ting, og den der første ting, der var en af de spillers optag, der tog jeg 4 kills med den. T-34. 12 o'clock. Det er overbevist. Range 600. Enemy forces have captured the goal. Jeg er lidt top, men jeg vil godt nok ingen skade. Og det er ærgerligt. Armor piercing. Loading. Heller ikke skade. Det skyder. Armor piercing. Loading. Tank. 12 o'clock. Range 450. Target hit. Sådan set. Armor piercing. Loading. Det kan noget. Bliver det ikke i stykker? Reverse. Og så smidt. Så der også det der. We've been hit. Target hit. Target destroyed. Armor piercing. Loading. Der er den ikke også godt. Target damaged. T-34. 12 o'clock. Range 450. Armor piercing. Loading. Tank. 11 o'clock. Range Der. 400. Look out. Now. T-34. 7 o'clock. Range 350. Armor piercing. Loading. Så flytter han sig. T-34. 12 o'clock. Skyd. Skyd ikke. Armor piercing. Loading. Jeg tror, det er det der ligger der. Ej, men altså, det fløj jo til 1000 stykker. Der ligger også noget på en stol. Og det var
switch bare laver til. Drej lidt rundt. Drej lidt rundt. Jeg drejer ikke så godt. Død. Og så finder vi det hurtigt. Der er en eller anden tank. Så kan smadre. Tank, 11 o'clock! Green, 700! The enemy is winning. We must counterattack. Over. I jumped down. Sir, 1 o'clock. Green, 650. Target destroyed. Så tror jeg ikke lige, jeg vil på det også. Armor piercing loaded. We've been hit. Armor piercing loaded. We've been hit. Back to inoperable. Armor piercing loaded. Nej, nu er der en af tanksene, der går Objective efter. failed. Vi tager Regroup. ja. Jeg skal lige runde det op. Det er dumt at blive ved med at spille, fordi sætter min fod ned i det her, jeg går så gør det nu. Okay, 4.759. God kamp. Ikke det bedste, men god kamp. Okay, vi ser her. Det er en opgradering, vi får til en af dem. Og så hvad skal nok det er bare mode. Ja, jeg ruder lige det her op. Skal jeg stoppe videoen? Jeg tjekker lige videoen, man kan desværre ikke høre det så godt. Det er lidt træls. Det giver orden. Hvorfor lægger mit spil sådan? Hvad kører jeg ind i? Okay. Det tager lidt mere tid om load for spillet, når man lige optager samtidig. Det har jeg lige fundet ud af. Wow. Hvad er det der for en sindssyg tank, mand? Ja, jeg tror, den kan skyde igennem alle. Hvorfor de der biler er større end jeg er? Det giver ingen mening. Var tanks så små? Oh. Det er glas, jeg ligger i. Nå, men jeg kan ikke se nogen. Hvorfor kan jeg ikke det? Over zonfeltet henne. Kan jeg stille mig herop? Det kunne jeg ikke, nej. Whoopsie! Ikke skyd mig, ikke skyd mig, ikke skyd mig. Nå, det gjorde han. Han skudte mig, selvom det måtte han ikke. Ja. Altså, hvordan kan jeg ikke skrue ned for spillet eller noget? Jeg tror nemlig for sådan noget. Fordi spillet larmer rigtig meget. Det gør det også bare på optagelsen, så det larmer helt vildt. Sådan, det skulle gerne være bedre.
Okay, den skal lige opgraderes i motoren lidt, kan jeg se. Den trækker ikke lige så godt. Men det er også kun fordi den vejer på tons, men... Endelig! Så kom vi op. Yes. Der er godt nok dårligt lys lige der, hvor jeg sidder, men... Det er fordi, I behøver ikke se så meget baggrunden. Når jeg skudt hurtigt igennem, var. Ja. Okay, den reloader godt nok heller ret hurtigt. For den... Nå, han var derude. Okay, au, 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 au. Kan han ikke blive ved med at skyde på mig, så gør det nu. Det gør han. 100 han gør. Ja, det er også en tiger, der kommer mod mig. Var det ikke en tiger, det der? Jeg nåede ikke se det ordentligt. Uh, godt. Og jeg dræbte ham endda. Vi skudte sikkert samtidig, så vi dræbte hinanden. Ej, hvor træls. Han ramte os bare lige der over det tyndest. Men jeg dræbte også ham. Ja. Og det. Mm-hmm. Har jeg ikke sådan en lille lampe eller andet, der lige kan lyse det her sted op her? Det havde jeg i hvert fald. Det gør jeg så vidt. Jeg ved ikke. Det er også lidt lige mod så. Det er bare sådan en backup. Eller sådan noget, jeg ved det ikke. Det er andet. Ja, jeg ved godt det er. Jeg tror ikke det er så godt. Men jeg kan ikke forstå. Vi kan se her, ikke? Vi kan vælge mellem rigtig mange tanks, for eksempel, ikke? Okay, det kan I faktisk ikke se. Der, men varmt. Okay. Kom nu, sådan vi kan vælge mellem. Jeg har lige nu 4, ikke? Og vi kan købe flere, ikke? Men i kampen, der kan jeg kun vælge mellem 3, men men realistic battles, der mener jeg faktisk godt, at vi kan vælge flere. Okay, så giver det jo mening. Ja. Det er bare min hjerte lidt. Okay. Det er bare min hjerte lidt træt i det. Det er altid på grund af skole. Så bliver ens hjerne bare træt. Okay, hvad for noget? Hvad behag? Fordi at jeg hader, når ting stiger langsomt. Det er virkelig så kedeligt. Og problemet er i morgen, ikke? Der har jeg nok ikke rigtig tid til at spille. Nej, det har jeg faktisk ikke engang. Så den der skal faktisk bare bruges i dag. Enten hvis jeg står sådan simpelthen tidligt op i morgen, så kan jeg også spille lidt. Men gider jeg det? Nej. Det er bare fordi at jeg går til praktik. Fordi at
Jeg synes skole det er noget lort. Det tror jeg, der er mange, der synes. Og så derfor, hvad hedder det? Der har jeg fået praktik, og så er det faktisk lige en 800 meter væk fra mit hus. Så det er jo meget fint. Men så kan jeg sove i næsten en time mere. Så kan jeg sove til 6:30. Så har jeg lige en lille halvanden time til at pakke. Nogle synes, det er alt for meget, nogle synes, det er fint. Min mening, det er, det er fint for mig, ikke? Fordi at jeg skal have noget at spise, og jeg vil bare tage det stille og roligt. Ikke? Og ikke noget med at skynde sig eller noget som helst. Bare stille og roligt spise, og lige gøre det, man skal ud på toilettet eller andet, ikke? Og så, ja, og så, hvad hedder det? Så derfor vil jeg gerne lige sove til 6:30 i morgen. Normalt sover jeg til klokken 5. Og så går jeg i seng klokken 10, så det er 7 timer. Nogle gange er det 6,5 timer jeg sover, så det, ja. Det er ikke lige den sundeste levetid, jeg har. Det kunne godt være bedre. Der må jo være nogen dernede. Det kan ikke passe, der ikke er nogen dernede. Slap af. Hvis det hus der ikke var der, ikke? Så har jeg ramt. Det er vi enige i, ikke? Han er bare heldig. Han er bare heldig, han er. Han er bare heldig med, at jeg ikke nåede at klikke på den der knap der. Ej, jeg bliver gal nu. Hvad vej skal jeg? We're getting closer to it. Nå, jeg kan forkert. Bum, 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 bum. Kunne det ikke være fedt, hvis de lavede sådan en first person i War Thunder eller sådan noget? Der er jo War Thunder VR, og det vil jeg gerne prøve. Men det er nok kun i fly, er jeg ret sikker på. Fordi at, ja. Det kan godt være, at de har det i tanks. Ved I det? Jeg ved ikke, om der er War Thunder VR på tanks. Jeg mener kun det er fly. Nej, vi taber stort. Det der ikke, det der ikke. Nej, den er langsommere på den bakke her. Den har ingen motorkræfter. Men prøv at se det der. Der kører jeg endda bedre. Jeg har ikke engang taget et kill endnu. Kom nu. Eller nok bedre sagt, jeg har ikke engang lavet et kill endnu. Jeg ved ikke, hvor ham der han er henne. Fordi der er nogen, der lige valgt at lave en toast. Det er lige meget. Ham der kan jeg ikke lide. Ja, kom nu. Kom nu. Hvad er det der? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu. Kom nu. Hvis han dræber mig, ikke? Bro, hvordan dræber han mig one hit? Nå, jeg vidste, jeg skulle have flyttet mig. One hit. Jeg vil godt kunne dræbe ham one hit, men at han dræber mig one hit. Det er ikke... Altså, det må man ikke.
så betyder det, at jeg bliver mobbet. Hvad med at skyde efter mig? Og se det sådan der. Rank don't matter. Jeg elsker spillet, når jeg dræber mange. Men jeg kan ikke lide spillet, når jeg ikke får lov til at dræbe nogen. Så er det faktisk ikke sjovt at spille det mere. Måske kender jeg faktisk til det. Gør I det? Det er altid sjovt at spille et spil, når du vinder. Aldrig når du taber. Jeg snittede ham jo kun. Der er alt for mange der. Der er alt for mange der. Alt for mange. De er 5 personer der jo. Ej, vi tabte så stort. Hvor mus? Vi tabte så stort. Ja. Israel er godt. Jeg har ingen idé om det overhovedet er et godt altså. Om det overhovedet er sådan en god ting at sætte op på og sådan noget, fordi at Israel er godt. De har jo faktisk gode våben. Men du kan først starte ud ved dem, når du rank i rank. Det ser sikkert også forkert. IV, ikke? Så det er det II, og så skal du være helt hernede i IV, for at overhovedet kunne købe noget i Israel. Man kan sådan nemt have råd til det, ikke? Men det skal man bare. Det er pænt irriterende. Men ellers så er det sådan semi-gode ting, sikkert, men jeg ved ikke, hvor mange der overhovedet spiller for Israel. Så jeg spiller for USA. Selvom jeg havde Rusland. Men ja. Jeg ved ikke, det er bare, jeg synes, USA, ikke, og det er bare meget nemt sted at starte op på. Som for eksempel USA, ikke, og det er sådan lort, de har til at starte op på her, ikke. Altså, den er altså ikke der, ikke, og den blev det skudt igennem med på en tank, der næsten er dårligere end den. Ikke? Har jeg også den der? Hvorfor har jeg det? Det var da for klamt. Det er derfor, det ikke gav mening for mig før. Fordi før, der troede jeg kun, jeg havde den der 1, 2, 3, 4, ikke? Jeg så ikke den femte. Ja. Nå. Jeg tænker bare, det var det for i dag, fordi ja, jeg ved ikke. Klokken vil være mange, og jeg skal også lige have det redigeret lidt og alt muligt, så